Altså, jeg fatter bare ikke, du gider at holde fest over det der lille lokale, frem for at kunne være hernede, hvor der ligesom er lidt mere plads. Vi skal have plads til damerne jo, ikke? Men det er jo ikke det, det handler om. Der kommer ikke flere damer. Hvad fanden så, vi skal sgu da have damer med? Det er sgu da derfor, man holder fest. Nej, vi skal hygge os sammen. Okay. Jeg ved så ikke nu, det gider. Hold kæft, Skille. Sepp, vi skal have damer med, ikke? Det ved jeg sgu ikke. Altså, så kommer du bare ikke med, altså, hvis du var der sådan der. Hvad? Det er fint. Jeg kan også sagtens drikke mig pikkestiv alene, altså. Du er så klamt, Lasse. Åh, de kæft, Skille. Åh, for helvede. Knægten er jo syg i hovedet, altså. Prøv at høre, han har wildcard til samtlige af byens fisser, og så vælger han at holde fødselsdagsfest her. Uden damer. Forresten, vi bliver måske en ekstra til festen. Jeg kan bare ikke se, hvad det store problem er. Det er en lukket ting, vi holder. Så lægger hun altså heller ikke, og det er pinsekastine. Morten, det er din fest, ikke? Det kan ikke passe, at vi skal til at sige halleluja, før vi tager shots, altså. Så hvad har hun svaret? Kommer hun, eller? Måske. Altså, så bare lukke hende med. Hej. Hej. Hvad så, er du klar? Jeg bliver hentet. Okay. Hvad? Det bliver ikke så vildt i morgen. Det er bare os her fra fabrikken, så... Okay. Nå. Men vi ses. Ja. Hvor er Christine? Så du bliver i morgen? Hej. Hej. Hej, hej. Hej. Du må næsten være Sebastian gå ud fra. Har der været en hård dag? Nej, den har været lige til at klare. Men der kommer en stor last i morgen, så der bliver vi nødt til at arbejde over. Hvor meget er der? Det er 2 ton for væflinge. Så sætter vi en tallerken til side til dig, ikke? Ja. Hvad med dig, Sebastian? Kan du lide fasan? Det tror jeg aldrig, jeg har smagt. Nej, men du kan jo overveje det til i morgen, måske. Ha' det godt. Jo, tak i lige måde. Altså først så havde jeg egentlig tænkt, at jeg ville tage fransk, men så spansk, det er måske lidt mere passende til mit studie. Okay. Tænker jeg. Ja. Altså, det bliver sgu lidt nødt til at supplere for at gå og overleve det. Så. Er I klar? Hey, vidste du, at Sofia begynder at tage spansk timer? Altså ikke begyndt endnu. Spændende. Det er sådan en aftenskole, jeg har skrevet mig på. Det skal så være mandag og torsdag, når vi er færdige med arbejde. Men er det på grund af HF'en, eller hvad? Ja, lige præcis. Jeg har bare slet, hvis jeg ikke gør det færdigt nu, så bliver det ikke rigtigt til noget. Nej, men det skal du da nok klare, tror du, ikke? Tak. Tror du det? Jeg er faktisk også ret lærerlig. Fortæl os noget nyt, Skinke. Du er så nede. Bliver Christine egentlig? Ja, det tror jeg. Er hun ikke kommet ud endnu? Hun går altid bedre det sidste, ved du godt, ikke? Okay. Er det et problem, eller...? Nej. Det siger bare lidt om, hvad hun er for en type. Ej, nu gider jeg sgu ikke stå her mere. Kom, Sofie. Vi skal afsted nu og hente noget proviant, ikke? Yes. Ses, dreng. Ja, vi ses senere. Hvad? Skal du ikke stemme ud, eller hvad? Nej, jeg tror bare, jeg venter lidt.
Det kan altså godt være, hun er gået, det ved du godt, ikke? Hold nu kæft, Lasse. Okay. Nå, men jeg er tilbage om et øjeblik med sprut. Holder du skansen? Ja, så. Vi ses. Ja. Kan du huske Mark? Mm. Jeg ville jo drikke med ham, han er blevet gigastor. Og så ville jeg jo få en øl med ham her sidste weekend. Han har fået den største, lækreste tatovering, der står bare Punani med stor gotisk skrift. Jeg lover, den er så lækker, at der sprøjter fisse ud af den. Det er sindssygt. Jeg lover dig. Sådan en, den skal lastparen af. Hej Christine. Det klæder dig, det der... Tak. Det var det så lidt. Sofie, er hun gået? Nej, hun er bare sammen med Morten. De skulle hente anlæg og sprut og sådan noget. Du er alene, Christine. Med to lederbukke. Hvad? Det er din familie egentlig godt, hvad du render rundt og laver? Nej. Skal du ikke tage den der, eller hvad? Ja, ja. Åh, det er Morten. Hej, Morten! Ja? Ja, du skal ikke tage Lasse seriøst. Han spiller bare smart. Det skal du ikke tage til dig. Det. Klæder du mig? Eller gør han bare nej af mig? Ja, jeg synes, den klæder. Jeg har lige haft menstruation, men det bløder ikke så meget mere. Så er de på vej. Hvem er død? Rigtig godt ud. Hey. Hælder til anlægget, tak. Yes. Hej, skænk. Det er godt. Fuck, hvor er du kramt, yes. Har du fat? Ja. Super. Hvad er det, ven? Jeg skal bare spille det dernede. Hey. Prøv at se her. Hvad er det, der? Morten, du skal trække ud i den. Jeg har styr på det.
Søde lille ven, du skal trække ud i den, inden at du... Det har jeg gjort. Whoopty. Skål! Nu tager jeg den op. Hold nu kæft for helvede, mand! En skænke? Gider du ikke lige skrue ned for det børsmusik der? Hør, Sebastian! Ej, ikke lige. Jo, nej, ja. Oh no! Jeg gider altså ikke, jeg gør ikke. Kom på. Hvor har du egentlig de der vinger fra? Der er vist nogen, der løber efter Christine. Hvad mener du? Ja, vi skal passe på pinserne. Vi snakker med min far på vej over, og vi snakker bare med Christines mor, og ja. Vi håber bare stået bare med noget overarbejde eller andet. Hvad sagde du? Ja. Jeg sagde bare, hun ikke var her. Og hun gik klokken 5 med de andre. Ej, jeg kan altså ikke. Tag Christines møde om, så skulle du nok skynde dig lidt. Jeg tror gerne, Morten vil være den første. Det får ikke en pind til Christine. Hold nu kæft med det der. Hun hedder Christine, ikke andet. Hvem er skænke? Jeg synes alt, det er pisse fedt. Altså, hvis du er så pisse ærlig, så skulle du nok finde på noget bedre til dig, dine fucking lorte venner. Fuck nu af, Sofie. Hvorfor gik du? Jeg skulle bare have lidt frisk luft, så.
Skal vi ikke bare gå ind? Kom nu, Christine. Skal vi ikke bare gå ind? Drik selv, ikke? Hvad fuck har du lavet? Nej, du har sgu da for helvede ikke lavet. Hvad sker der? Er du okay? Har du opført dig ordentligt, ikke også? Det har han noget med det at gøre, eller hvad? Kom, Lasse, så nu skal vi lige musik, ikke? Dog kæft, jeg skal ikke skifte musik. Det er stille, jeg snakker. Op, kom så. Gider jeg dig, skift musik. Kommer du ikke herover, Christine? Og din læbestift. Den gør faktisk en ret stor forskel. Vi går nu. Kom nu for helvede. Slipper du en kraft? Sebastian, slip hende. Kom så, slip hende. Kan du ikke se, at Christine er i sol lige nu? Hvor gerne hjem, Christine. Er hun stadig derinde?
Hvad the fuck? Jeg troede, du var skrevet, mand. Hvor er Christine? Det ved jeg sgu ikke. Hvad med Morten? Det ved jeg jo ikke for helvede. Sofie, vi er skrevet. Sofie. Sofie. Fuck dig, Sebastian.